Det her forslag om ændringer af busnettet har negative konsekvenser for vores lokalsamfund nordpå. Lad mig gøre det helt klart fra starten her. Venstre kan ikke støtte det her forslag. Det er på helt centrale områder, at disse ændringer vil have en negativ indvirkning, nemlig transporten fra Morbehaven og Godthåbsparken til vigtige destinationer som uddannelsessteder, arbejdspladser og hvad vi er i Ballerup. Lad mig give et eksempel. I dag nyder borgerne i Morbehaven og Godthåbsparken godt af forbindelserne til Ballerup og Risby via buslinjerne 143 og 144, der har hyppige afgange fra stoppestedet ved fasanhusene. Desværre vil dette ændres næste år. Fra næste år vil kun bus 144 have timeafgang til Ballerup, mens stoppestedet er flyttet 1,5 kilometer væk til Hasted Vestervej. Den vil så følge den rute, som Marianne lige har nævnt, at den kører via Risby, Ågerup og så til Ballerup. En lille omvej. Endnu værre er det, at bus 143 slet ikke vil fortsætte til Ballerup eller Risby for den sags skyld, men den stopper ved Galjebakken. Det betyder, at fremover vil passagerer til Ballerup. De skal tage bus 143 til Galjebakken, gå igennem skoven til Vestskovvej, og så tage bus 500S. Eller alternativt, gå eller tage cyklen til busstoppestedet, der ligger 1,5 kilometer væk. Det er de muligheder, der er. Disse ændringer vil ikke kun forringe selve busdriften, men den vil også skabe betydelige udfordringer for mange borgere, især dem uden adgang til privat transport. Det øger rejsetiden, besværliggør adgangen til vigtige destinationer, og i sidste ende have negative konsekvenser for det lokale samfund, der er deroppe. Jeg synes ikke, det kan være rigtigt, at når vi udvikler Hersted i den ene ende af byen, så afvikler vi i den anden. Det er sådan, jeg opfatter det. Og som der blev sagt for lidt siden, kommunens omkostninger til busdriften skal være status quo, sådan deromkring. Men der tænker jeg også, at det kan jo ikke være rigtigt, at når vi udvikler Hersted og skal have busforbindelse dertil, hvorfor skal vi så tage kroner og øre fra andre steder? Altså, det er jo et nyt område, vi byudvikler, og det koster. Og alle de borgere, der kommer til at bo derude, kommer jo til at bidrage til de her buslinjer. Og så lige det sidste punkt, det er motorring 4, som man så skal ned og køre på. Det er jo nok en af de mest befærdede motorveje overhovedet. Og nu har vi lige snakket om støjhandlingsplan. Altså, hvor tror I støjen, den kommer fra? Så nu skal vi altså ned og køre og slås om de få kvadratcentimeter, der er tilbage på den her motorvej. Derfor opfordrer jeg jer partier til at stemme nej til det her, og at kommunen genovervejer disse planer og prøver at finde en løsning, der er bedre og er mere imødekommende over for borgerne. Så det var ordene.